kører vi bare her, ikke? Det tager lige 5 minutter. Nå. Kører vi lige op. Det kan tage så lang tid. Så kan man bare lige få ned der, ikke? Slappe den af. Så kan man lige køre hovedet op der. Så. Strækken lige bæltene. Så må jeg lige lave fiskestang her. Fiskestang. Det var svært. Først så laver man lige kryds. Hvad? Er det ikke en kniv? Jo. Så trækker man bare i de her to, og så den ene. Så er det svært. Så kan man lige godt snart. Skal man bare skubbe den der ned, og så skubbe frem? Så kan man lige godt snart. Bliver den skub? Og så kommer hesten, og så kan man lige fange hesten. Ja, det kan man.